Sneen har faldet, og jeg er blevet forkølet, så nu kan man rigtig sige, at det er blevet vinter. Sidste gang vi sås, der var det efterår, og nu er det som sagt blevet vinter. Som I kan se, er vores vand smeltet, og det er rigtig faktisk isfrosset. Jeg kan godt stille mig herude og stå, så bum. Vi har lige målt pH-værdien af vandet på vores biotop, og man kan ikke se det på kameraet overhovedet, men den er altså neutral og grøn. Som I kan se, er boblerne lagt oven på hinanden, og bagefter frosset til is. Ja, alle vores dyr ser ud til at være døde, i hvert fald på landjorden. Ellers er de frosset ned. Og vi ved selvfølgelig ikke, det kan vi ikke komme til at undersøge desværre, om der stadigvæk er dyr nede under isen. Den er simpelthen dybfrossen, og vi har flere gange prøvet at slå hul på den. Virkelig. Så det er ærgerligt. Som I kan se, så er alle vores planter også døde på grund af det meget, meget kolde vejr. Det her, det var siv. Her der var der en masse, hvad var det nu, det hed? Egelykke. Et eller andet. Som I kan se nedenfor i videoen, her eller sådan noget, der står der lige, hvad den hedder, for det kan jeg ikke lige huske. Ja. Så har vi græs og mere siv. Nogle tørre, visne blade. Det er dødt. Nej, men altså man kan se her, man kan for eksempel se her, at man kan godt se, der noget af det, der lige har spiret op af jorden. Der er noget her, der er ved at spire op i hvert fald. Der er Måske kan vi finde et frø. Der er noget herovre. Det her er et siv, der er i gang med at spire op. Ja. Så det kommer frem igen. Der var ikke ret meget, der er i gang med her. Der er lidt græs her. Der er rimelig meget, der er i gang med at spire, men på grund af det kolde vejr, så er det svært for det ligesom at komme op, hvis det er sådan. Nogle planter kan klare det kolde vejr, andre